Velkommen til brændeovnsshoppen i Stenstrup. Vi har et bredt udvalg i brændeovne, både til indbygning og fritstående til mange forskellige priser. Her vises en træpilleovn fra Ecotec. Lågen åbnes, og pillerne hældes ned i magasinet. Blot et enkelt tryk på displaytasten OK, og automatikken starter ovnen, og pillerne kommer hurtigt ned i brændskålen. Efter ganske få minutter antændes pillerne, og ovnen afgiver en dejlig varme. Nu skal du ikke længere pukle for varmen. Det klarer din lokale Ecotec-forhandler og servicecenter. Ecotec markedsfører flere forskellige modeller. Vi glæder os til også at give dem en god og faglig orientering.